gerne vil lave biograf. Skal der bygges en mur her, ikke? Og så skal der være lærer her. Det er øvelokalerne, ikke? Jeg ved ikke helt. Der er lidt tvivl om, hvad det skal være. Der er nogen, der gerne vil... Der er nogen, der gerne vil lave øvelokaler, og nogen, der gerne vil lave køkken. Der skal være begge dele. Høne. Velkommen til Bolsjefabrikken. Det er her, vi forholder os til. Sådan en høne. Jeg sidder på en høne. Er du god til at synge? Laver et beat til dig, så bare vær lidt sej. Jeg kommer frem og siger, tju, hej. Okay, sådan der. Jeg kan lide det. Du kommer tættere på. Det er her, det sker. Er klar? Hop. Det er bare en plan, det der. Er det pænt? Det er en plan. Nu bygger du stabilt, ikke? Ja. Okay, så tror jeg lige, jeg prøver at hoppe på den her. Okay, Jack, jeg springer, og så sætter du en under, okay? Det giver mig meget. Ja. Nu rykker han. Jeg kan se himlen nu. Der var engang en bolsjefabrik. Der var engang sådan en bolsjefabrik. Der var engang en gammel bolsjefabrik. Knørgårds bolsjer, tror jeg, det hed. Alle andre grund, så lukkede de. Fordi at bolsjeproduktionen, den ligesom blev flyttet til et andet sted. I mellemtiden, så har der været flyttet hjemløse ind, og narkomaner og alt muligt. Der har siddet junkier på række herover og lavet lort, og så rykkede de sig bare lidt dag for dag. Så kunne man sådan se skygger inde i mørket i den her garage. Så var der en mand, som købte det, bygningen. Jeg ved ikke, hvad han havde af planer. Og så var der den her prins, forhutlede prins, der opdagede den her fabrik. Eventyret begynder, da en dreng, mig, mand, ung mand, kommer forbi. Jeg tror lidt, han blev lidt forelsket i stedet. Snakker med ejeren og spurgte, om det var muligt måske og kom til at være her. Så den her prins fik lov til at bruge fabrikken. Der blev holdt en masse fester, det var det sådan lidt kendt for. Og så synes han, det er lidt kedeligt at have det helt alene. Så han laver en forening. Det ord lød sig ligesom spredet, og så kom jeg for eksempel. Den ene har tiltrukket den anden, og den fjerde, og så videre. Det er sådan et lille eventyr om, hvordan den her lille bolsjefabrik er blevet født. You know.
concerts, like rock and roll festivals. Yeah. I went to Ornette Coleman, like, this year. I've seen the Wolf Parade just last week. Yeah. Yes. Så er der lidt omkring daglig rengøring. Så er der Pias lokale, hvad vi skal bruge det til. Så er der lidt om skrald. Er lige skrald? Spørgsmålstegn. Noget omkring et skraldesystem, vi skal have sat i gang. En update fra hjemmesiden, folk. Men der er bygningerne på siden der. Og så kan man klikke sig ind, for eksempel på atelier, som du bare ikke skal have atelieret. Giftkorten. Ja, hvis vi er nærmest på meddelelser, så... Så kører vi gøjl hver onsdag her i hangaren. Ja, det er sådan et lille forsøg på at gøre tingene fast, så man ikke behøver at sende flyers og sms'er ud hver gang. Men vi har noget gøjl og gejl, og man kan komme med mere. Og så kan man, hvis man ikke kan finde ud af det, kan man øve sig. Og hvis man godt kan finde ud af det, så kan man spille smart. Det leder mig videre til næste punkt, det hedder daglig rengøring. jeg ved ikke, om I har besøgt toiletterne for nylig. Men det er en spændende oplevelse. Det kunne være rigtig fedt at lave en eller anden form for skole, som er sådan, workshop-baseret, eller sådan kursus-baseret, som sådan er styret af os selv. Lørdag, fredag. Jamen, fakta og så videre, de smider en masse varer ud, fordi de har været en ramme med udløbsdatoen. Og så går folk ned i containerne og tager det op, fordi det er jo synd at smide maden ud, når vi kan bruge det i hvert fald. Eller det kan spises stadigvæk, ikke? Lige for tiden, der kommer folk bare og smider det skrællede mad rundt omkring på hylder og så videre, og det hele bliver blandet sammen, og noget går i forrådelse, og smitter det andet, og nu ved man ikke rigtigt, hvor gammelt det er, og så videre. Så der skal sådan et system over det. Nu har vi malet en tavle der, så får sådan en instruktion om, at når de så kommer onsdag og skal smide ting i onsdagshylden, så kan de lige samtidig også kigge på, om der er noget, der er gammelt på onsdagshylden, så de kan smide ud med det samme. Det var det bare fint. Hvad så laver I styr på tingene? Prøver. Har I lige skrællet en masse chorizo-pølse eller hvad? Nej. Det har været der et par dage nu. Er det okay? Det er totalt lækkert. Det er okay. Men vi kan lave, for eksempel lave pølsesuppe eller sådan noget. Men det er et rigtig hit, for eksempel Irma'er. Fordi de har en Irma-udløbsdato, så de smider ting ud allerede sådan længe før de andre. Og de har jo altså nogle lækre varer.
knap så fordærvet eller knap så gammel, så man finder rigtig mange gode ting i hjemme containeret. Det jeg elsker allermest ved Bolsjefabrikken, det er, at der kommer så mange dejlige mennesker her. Og at man selv kan være med til at skabe stedet. Nogle af drengene hernede, de kan finde på at stille ting op. Sådan inde bag ved døren, så man sådan skal gå udenom. Du ved, bare sådan for at gøre det. Sådan nogle rimelig åndsvære ting, men jeg synes, det er meget fedt, fordi at, det handler meget om det der med at forholde sig til nogle ting, der normalt irriterer en. Det er ikke perfekt. Og det er... Og man kan mærke, at der virkelig er en gejst for, at det bliver et eller andet. Og, altså, eller der er en proces i gang. Det er det, jeg godt kan lide ved det, at den ikke har sådan en decideret fast identitet. Og der er altid gang i noget nyt. At man kan være sammen. At det er en anden måde at omgås hinanden på, fordi man arbejder sammen, og man... drikker sammen og fester sammen og hygger sammen. Selvom det er 12 timer siden, du forlod stedet, så er der altid noget, så er der altid noget, der ændrer sig herude, ikke? Og det kan være alt fra, at du kommer gående ind i indkørslen, og så er der 2 meter hul i jorden, som du lige skal passe på. Det var der ikke i går, da du gik. Til at du træder ind ad døren, og så står der en biograf. Jeg kommer her ikke, fordi at her er voldsomt pænt, eller rent, eller opvarmet, eller tjek på tingene, eller sådan. Det er meget rart at komme her, fordi så er man sådan fri, synes jeg. Her kan høre, at man ikke har produceret en dyt, altså. Man kan bare sætte sig ned og drikke en øl, og så hygge sig med folk. Der er ikke på den måde noget krav til noget som helst. Og så har vi et atelier, yes, men altså, de skriver også selv, der er sgu ikke nogen krav om kvalitet, eller produktion, eller hvor meget du producerer, eller hvor lidt du gør. Bare du passer på stedet. Det giver enormt meget dynamik, at på et eller andet tidspunkt, regner vi med, skal det her rives ned. Hvis det hele er frivilligt, så kan man sige, så fungerer det. Pine død kun, hvis du har et fællesskab. Du kan få det til at fungere uden et fællesskab, hvis du giver løn. Penge har det med at trumfe. Penge har bare med at trumfe, og det er så svært at arbejde op i det, synes jeg. Synes jeg, at det bliver gået i verden. Hvis man ikke må tjene penge på arrangementer, og man ikke må tjene penge ved at få et driftstilskud, så skal vi til at producere dem selv, og det er noget værre råd. Altså på en eller anden måde, så kan man bare ikke undgå at komme udenom, at der skal ligge nogle penge på bordet. De kommercielle arrangementer sponsorerer stedet, sådan så vi kan sørge for at holde antikommercielle arrangementer. Altså jeg synes, det er okay, at tingene bliver til en kaffeklub, hvis det er det. Og hvis folk forstår det som kultur, det er vel også kultur. Kultur er vel ikke bare rent produkter. Hvis vi ikke får skabt noget og viser vores værd i forhold til København som by, eller i forhold til Danmark eller samfundet, whatever, så har vi ikke nogen begrundelse for at være her. Derfor er vi nødt til at vise over for andre, at det her det er et vigtigt sted. Derfor skal vi skabe nogle ting, og folk, vi skal trække folkene til. Der skal også være plads til musik, der ikke kan betale sig.
som man ikke kan tage entré for og sådan ting der. Fordi det er vel et eller andet sted det, der berettiger et kulturelt frirum. Det er et sted, hvor man skal eksperimentere, og man må gerne være en fiasko. Endelig være en fiasko. Jeg har da en vild drøm om, at den her biograf derinde, det skal være, der skal være så mange antikommercielle og små koncerter, hvor der ikke er noget publikum. Altså, det er vel... Publikum flyt. Den er her flot. Det var sgu da hyggeligt, du kunne kigge forbi. Mit space er det sygeste. Det er så sick MTV Crips, lov afs lige dom. Hvad gejst har på hylderne? Fing farvel til din drøm. Jeg må tænke på mig selv, den name of the... Det er sådan, det går ned, du kan komme til mit show. Du kan drømme, du er med på the flow. Det er sådan, det går ned, du kan komme til mit flow. Det er sådan, det går ned, du kan komme til mit show. Du kan drømme, du er med på the flow. Du kan tømme din lomme, du kan have. Du brugte dine penge på en hoved, når du ved dem i plade. Den længe bliver et samlet objekt. Ikke så meget pis, jeg ved præcis, hvad jeg gør, og jeg er lige på dit dør til. Hvad så der, lille fru Sørensen? Jeg skal lægge en lang lort på dit fjernsyn. For det er kun færdigt, du må bære skylden. Fordi der er der lige ligegyldige livssyn. Det er for langt ud, ligesom det er Airbnb. Jeg er sådan en, der bare laver projekter og ikke sørger for, at der ikke er alt for langt fra idé til handling. Jeg har mange funktioner, tror jeg. Eller sådan, det er den funktion, jeg føler den dag, jeg er her. Som jeg ligesom indtager og siger, så er det det, jeg gør i dag. Jeg er hyggepærkeren, altså. Jeg prøver ligesom at snakke med dem alle sammen og prøver at finde ud af, hvordan tingene hænger sammen. Og... Så laver jeg lidt folkekøkken hernede og sådan noget. Går bare og blander mig en hel del i en masse ting. Går... Så prøver jeg på at rydde op, fordi det roder rimelig meget her, men det kan jeg ikke lige overskue. Så jeg er sådan en kontaktperson for omverdenen og formand for bestyrelsen. Skaffer en masse klaver herude i hvert fald. Jeg har da en plan om, der skal være klaver i hvert rum. Bare en del af flokken. Noget med at snakke med naboer og myndigheder, brandmyndigheder og sådan noget. Jeg tror faktisk ikke, at vi må stå her og fyre op i den her. Så er der reklamer. Køb noget lort, køb noget lort, køb noget lort. Køb noget lort. P-E-S-B-Q. Banden kommer her forbi. Det er derfor, at vi synger denne melodi. Vi står her med et konkursbo, eller hvad det hedder, eller konkurs, en virksomhed, der er gået konkurs, og så hedder det vel en tvangsauktion. Og nu skal vi se, hvad vi skal have. For eksempel skal vi have nogle 7 byggepladstrapper, vurderet til 0 kroner. Det vil faktisk godt betyde, jeg tror faktisk lige præcis, det er det, vi skal have. Og det betyder vi 100 kroner på. 130 afspæringsstolper med fødder. Det tror jeg ikke, vi skal have. 46 rammer. Det kunne man godt byde bare sådan helt vildt lidt. Ja, og ved du hvad det sygeste er? Det er, at vi risikerer at få det. Okay. Der er ikke nogen, der vil have ting i øjeblikket. Det er ikke trendy at have ting. Så her er der for eksempel noget. Samlet værdi vurderet til 112.500.
Det byder vi 700 kroner på. Nej, det gør vi sgu ikke engang. Vi byder, vi kan få det for 600 kroner. 600 kroner, tror jeg, vi kan få det for. Kan man blive træt af kaos. Og så kan man godt have det sådan lidt, sæt det nu i orden, det skal være i orden, der skal være nogle kasser eller et eller andet. Altså, fordi man er jo et menneske, og man vil gerne have styr på nogle ting i sit liv. Jeg er lidt træt af, at det er vinter, og det er koldt på hele fabrikken. Til tider kan det godt virke som om, at jeg er at den voksne. Dejligt. Jeg tror, ordsproget alt magt til de aktive, det fungerer meget godt herude. Men bare det, at man kommer en dag, så wow, man. Fuck. Der var en, der ryddede op. Der var faktisk en eller anden, der tænkte, at han skulle rydde op, fordi det var godt for fællesskabet. Ser man noget, man kan have, så skal man bare spørge om det. Og tror man på det, så bliver det til noget, i hvert fald for en periode. Men det kan ikke stabilisere sig, det kan ikke arrestere al mening, så den stopper og lukker, fordi at det her sted er sådan, og nu kan der ikke være. Der er hele tiden plads til, at der kan komme nye meninger, og det er det, der holder den i live. Dem, der laver noget herude, de sparker bare alt i det med det samme. Det er ikke sådan noget med, at de bruger 100 år på at sidde og diskutere, hvad der skal ske. Fordi at det kan jo være, at vi ikke er her om et år. Lige meget, hvad man har idéer, og hvad man måske gerne vil vise frem. Og bagved, som kunne være et skur, og så kunne man jo flytte lageret, eller det, der er i lageret, ud i skuret, hvis man byggede det, og så lave galleri derude, og så lave øvelokale. Når man er sådan en gruppe, der vil sådan meget af de samme ting, noget, altså at have det fedt og gøre nogle seje ting, så står man jo altid til ansvar over for alle ens kammerater, og det er det, der er det højeste lov. Sådan et sted. Vi har en rigtig god mulighed i dag for at lige få ud rundt omkring. Og der står en pick-up ude foran, hvor man gerne må smide skrammel op i, så længe det er sorteret, så dem, der skal på lodsplads med det, ikke skal stå og sortere det. Jeg har set så mange mennesker gå rundt sådan, og pisse frustreret. Sådan, hvor fanden skal vi nu holde det her møde? Nå okay, tænk mig lige om bagved i saunaen eller inde i campingvognen. Det var meget cool at have sådan, herinde holder man møde. Det her, inden man sådan organiserer og laver alt, der sådan har med sådan nogle organiseringsting at gøre. Hvad har rum at gøre til det? Altså, jeg har tænkt sådan lidt på det rum, der er heroppe. Jamen, så det skal vi bare vedtage. Vedtaget. Jeg tror også, der står, at hvis der er nogen, der vil have, at det skal gøres som en hemmelig afstemning,
Lige på den der logo-ting. Bliver ved med at være flydende, hvis jeg skal have et håb. At det bliver ved med at udvikle sig, at det aldrig når et eller andet status, hvor det er sådan ligesom, at man ved, hvad der sker på Bolsjefabrikken. Men jeg håber rigtig meget, at vi kan få det igennem, at det skal blive, og vi kan etablere os som et ordentligt kultursted. Sæt en dagsorden for den, vores by skal være. At der skal være plads til nogle meget anderledes ting, end det, der er mest stat. Udgangspunktet er jo, at det skal laves til boliger på et tidspunkt. Det er jo det værste, der kan ske. Dyre boliger, som ikke nogen kan få lov til at bo i. Velbekomme.